Hej, jeg hedder Jonas. Ved du, hvad open source er? Ikke? Så lad mig forklare det. Grundlæggende betyder det, at kildekoden, eller vi kunne sige opskriften, på et hvert værk er delt og fri, så enhver kan bruge den. Men lad os starte fra begyndelsen. I 1980'erne havde en mand ved navn Richard Stallman et problem med softwaren i sin printer. Han kunne godt reparere printeren selv, men desværre havde producenten gjort det umuligt at komme ind i den sorte boks i printeren. Denne frustration var starten på bevægelsen omkring fri software, som senere inspirerede open source-bevægelsen. De grundlæggende fordele ved open source er adgang til kildekoden, altså opskriften bag et hvert værk, frihed til at ændre og genudgive et hvert værk, en ende på leverandørafhængighed og et øget samarbejde. Open source er oprindeligt et software-relateret udtryk, men lad os tage et ikke-teknisk eksempel, hvor open source-tankegangen faktisk bliver brugt i dag. Her er David. Han er en meget passioneret skateboarder. David elsker skateboarderfællesskabet, fordi alle deler tips og tricks åbent. Det betyder, at alle har adgang til opskriften på at blive en bedre skateboarder. David har mulighed for at ændre et eksisterende trick og gøre det endnu bedre. Han bliver bedre, hurtigere. Hvis Davids skateboard går i stykker, så skal han ikke nødvendigvis tilbage til forhandleren for at få det repareret. Han kan også reparere det selv med hjælp fra en af sine venner fra fællesskabet. Det kan han, fordi skateboarddesignet er open source. I skateboard-communityet deler man nye idéer, og man genbruger og forbedrer hinandens tricks. Man samarbejder og opnår meget højere standarder, end nogen skateboarder kunne opnå alene. Lad os tage et andet eksempel. Her er Susan og Michael. De har lige købt en byggegrund, og nu skal de bygge et hus. John er open source arkitekt og tilbyder tre designs, som Susan og Michael kan basere deres drømmehus på. De vælger løsning A, fordi den passer bedst til deres behov. Men Susan vil også gerne have en udestue, så Michael tegner en og tilføjer den som en tilbygning på det husdesign, de har valgt, løsning A. Susan og Michael vælger firma A til at bygge huset. Det bør være nemt for firma A at bygge huset, da både arkitekttegningerne og retningslinjerne allerede er lavet af open source-arkitekten John. Men i løbet af byggeprocessen finder Susan og Michael ud af, at firma A's ansatte er meget langsomme og temmelig uhøflige. Derfor får de firma B til at bygge huset færdigt. Det er nemt for firma B at overtage byggeprojektet, fordi alt er åbent dokumenteret. Og heldigvis færdiggør firma B byggeprojektet på bedste vis. I mellemtiden har Tina og Bo delt et nyt design på et solcelleanlæg som en tilbygning på løsning A. Susan og Michael beslutter sig for også at tilføje det til deres hus. Susan og Michael er nu de lykkelige ejere af et smukt hus, tilpasset deres behov. Men John er også glad. Han kan nu tilføje to nye tilbygninger til sin designmappe, uden at han har behøvet at gøre noget selv. Nu har du fået en forsmag på nogle af de mange fordele, der er ved open source. Men før jeg slutter, er jeg nødt til at sætte en stopper for nogle af de myter, der stadig florerer om open source. For det første, man har ingen kontrol over sit arbejde. Ikke sandt. Som initiativtageren er det John, open source-arkitekten, der godkender tilbygninger og vælger, hvilke der tilføjes hans specifikke projekt. Og derfor er det også ham, som beslutter projektets retning. For det andet, åbent lig usikkert. Ikke sandt. I et open source-projekt er der mange mennesker involveret, og de samarbejder for at gøre produktet endnu mere sikkert og for at holde uvedkommende ude. Og for det tredje, alt er gratis. Nej, kildekoden i sig selv er gratis og åben, men huset skal for eksempel stadigvæk bygges, tilpasses, vedligeholdes og forsynes med vand, elektricitet og varme. Forhåbentlig forstår du nu bedre det positive udtryk, open source, og de principper, som ligger til grund for det. Begynd med at åbne op og brug de ekstremt gavnlige principper, som de fortjener det. Som sagt, jeg hedder Jonas, og jeg repræsenterer Bit Blueprint. Vi har i samarbejde med Moving Monday lavet denne video for at hjælpe jer med at udbrede de positive principper i open source-paradigmet. Vi har selvfølgelig gjort denne video gratis for alle at bruge, ændre og dele, så det er du velkommen til at gøre. Tak fordi du kiggede med.